En kort film er fantastisk til at få sagt på en tilgængelig måde, hvad er dit budskab? Og det er tit meget vanskeligt for mig som forsker at få lige præcis det frem. Fordi jeg er jo nødt til at komme med alle mellemregningerne. Når jeg skriver, så er det langhåret. Men når det kommer til film, så har vi 3 minutter, eller 5 minutter måske, hvis det går vildt for sig. Men som regel, så har du jo kun 30 sekunder til i virkeligheden at levere dit budskab. Det er rigtig svært. Der har man brug for en professionel til at coache en, men når man så har den i kassen, så er det rigtig dejligt.